går ikke glip af redningsvenner på Disney Junior. Men lad os nu se endnu et magisk øjeblik. At slukke en brand er ikke så nemt, som det ser ud. Men nogle gange kan nødsituationer lære os nye og spændende måder at gøre tingene på. Det er okay. Kom bare ned. Det brænder. Jeg er bange. Okay, hold ud. Vi får dig ned. Bo, han er for bange til at komme ned, og ilden kommer tættere på. Vi kan ikke vente på jeres forældre. Vi er nødt til at slukke ilden nu. Du har ret. Men hvad skal vi gøre? Vi har jo prøvet, og det gik ikke. Bo, kan du ikke huske, hvad din far sagde om at være brandmand? Magtigakar. Bliv ved med at prøve? Lige præcis. Så vi skal bare blive ved med at prøve, indtil vi finder en måde at stoppe ilden på. En ting, vi kan prøve. Okay, redningsvenner. Her er planen. Vi prøver at lave en standsningslinje, ligesom i min fars historie. Mener du grøften? Hvorfor skulle en grøft hjælpe? Grøften forhindrer skovbranden i at brede sig. Vi kan gøre det samme ved at fjerne den der bro. Så kan ilden ikke sprede sig. Og bedtebilen er i sikkerhed. Ja. Fantastisk. Så er det planen. Lad os rulle, redningsvenner. Okay, lille ven. Vi kan rutsche ned sammen. Ja, nu er du i sikkerhed. Tak, redningsvenner. Min! Hold ud, børn! Hjælpen er på vej! Hej børn, er alle uskadt? Vi har lokaliseret alle og reddet dem. De redde mig! Så hvad er der sket her? For mig ligner det en standsningslinje, Bill. Det var godt tænkt, børn. Tak, far. Men at være brandmand var sværere, end jeg troede. Et kort øjeblik var jeg lige ved at give op. Lige ved. Men så minder lyn mig om det allervigtigste, når man bekæmper ildebranden. Machagaka! Jeg er så stolt af dig. En skønne dag bliver du en fremragende brandmand. Betyder det, at jeg kan hjælpe dig med at slukke resten af bygningsbranden? Jeg gør, som du siger. Machagaka. Bliv ved med at prøve. Lad os rulle, brandchef A. Jeg er stolt af jer, redningsvenner. Vi stod over for vores første rigtige ildebrand i dag. Ja, det er jo. Redningsvenner for altid. Redningsvenner for altid. Når noget bliver svært, og man får lyst til at give op, så er det godt at have venner, der minder en om de to vigtigste regler til at komme ud af problemer. Giv aldrig op, og bliv altid ved med at prøve. Abonner for at finde flere videoer, og se Disney Junior for dine yndlingsserier.